Det foregår i opløsning i 1983. Fritz Fatal har i dag udskiftet heroinen med metadon. For mit vedkommende var det jo bare noget med at overskride grænser, så hvad som helst der blev tilbudt alle tiders. Altså, man er ung, man er vild, man er på vej. Så det faldt mig meget naturligt, simpelthen som et projekt, der havde at gøre med at ændre ens sind. Med at få maksimal oplevelse ud af tingene. Problemet var, at det lynhurtigt udviklede en massiv paranoia. Og hvis man i forvejen var ret sikker på at få bank, da man gik fra koncerterne, så blev det altså ikke bedre af at have røget en koger, som det hed, eller taget noget, der var endnu værre. Det gode ved amfetamin var, at det var billigt, og det holdt en op hele natten, og man blev pisse aggressiv. Så man prøvede at slå andre mennesker, selvom de var 10 meter højere end en selv, når de angreb en. Altså, jeg tror, det er lettere at være plaget af et misbrug, når det ligesom føler, at det har en kunstnerisk nødvendighed, end det har bare at være det, fordi nogle af dine venner skaber noget, ikke? Og det var meget tydeligt. Der var mange, der bukkede under, og det gik hurtigt, altså. Man følte i en periode, de døde som fluer, altså. Det var tro det eller ej, men også meget bekræftigende, synes man. Det understregede jo ligesom den intensitet, man følte var så vigtig, ikke? Og som også gjorde det, at man ligesom følte, at der blev sidet fra. Nogle holder op med at tage stoffer, andre tager stadig flere. Det er bare et af symptomerne på, at der begynder at komme dybe skel internt i punkmiljøet. Et andet eksempel er punkernes meget forskellige holdninger til BZ-bevægelsen. Mens dele af punkmiljøet involverer sig stærkt i BZ-aktioner, tager andre punkere dyb afstand fra BZ'erne. De mener, at punk er ikke voldeligt, og ser desuden punk lige så meget som en kulturel som en decideret politisk bevægelse. Modsat er BZ'erne politiske og ikke blege for at give politiet igen. En anden faktor, der sætter skred i punkscenen, er den omsiggribende, lidt for store sociale accept af dem. Ekstra Bladet udskriver en årets punkkonkurrence i 1979, der går bred mainstream-mode i tøjet, og tv-satireholdene begynder at portrættere kulturen i deres sketches. Når man ser sig selv i spejlet. Guddommelige hanekam. Nemlig bøm. Miljøet begynder at falde fra hinanden, simpelthen. Miljøet er ikke et samlet miljø mere. Har ikke en sådan fælles defineret fjende eller fjender. På samme måde som punken brød hele 70'er, pickrockens gotiske vælde, så var der brug for, at punkens selvfortræffelighed i start 80'erne også blev brudt indenfra, og det blev den så selvfølgelig, som den skal gøre. Alt skal forandre sig, ikke? Hvis man ligesom stod og spillede 4-4-punk endnu, ikke? Det ville være virkelig sørgeligt og være noget af det, vi faktisk så meget ned på. Det var også der, hvor jeg synes, det bliver tydeligt, at det handlede ikke om nogle idioter, der klæder sig ud. Det handlede om nogle mennesker, der var helt vilde med musik, og som var helt vilde med alle mulige former for kunst, og der var jo plads til alle mulige menneskers udfoldelser, og hvad vi hver især var gode til. Nu er punk død. Nu er den død. Okay. Det har været mange år. Nej, den døde lige nu. Den døde lige nu. Der er en stille, det latterlige spørgsmål. Ja.
Nu er der kun fremtiden tilbage. Der er ikke mere no future. Alle er nu dømt til at have en fremtid. Paris. Copenhagen City Center Boredom. Leather jacket shooting daddies. Copenhagen, Kansas City kill. Kill.